størrelse her, ikke, har flyvemaskinen inde i. Og vingen den vil også være cirka der. Døren vi skal ud af, den er her. Og på vej op, så er der lukket til, ikke? Og det er sådan en stofdør, som bliver rullet op. Det er sådan en pølse, man ruller op. Så sidder den her, faktisk lige her. Piloten han sidder på det eneste sæde, som er i flyveren, og det er det. Og han kigger den vej, vi flyver også den vej, ikke? Vi skal op 2 tandempar ad gangen, så det vil sige 2 af jer kommer op sammen. I 2 I kender hinanden, ikke? Så det kan godt være, at I vil op sammen, så kan I 2 komme op sammen. Det ene tandempar vil sidde her, sådan at tandemmasteren vil sidde med ryggen til pilotens sæde, og en af jer vil så sidde her mellem benene. I kan bare bruge os som ryglæn, ikke? På den måde. Det andet tandempar sidder så her. Tandemmasteren vil sidde heroppe. Passeren vil sidde her. Og så har vi en kæmpe springer med i flyveren, og det er faktisk videospringeren, og han sidder lige hernede i hjørnet. Så vi sidder 5 personer i flyveren dernede. Ja. I det øjeblik, vi exiter ud af flyveren, der husker jeg så at få benet og nakken godt tilbage. Sådan der. Og sådan skal I holde stillingen i 50 sekunder. Det virker lidt svært her. Det er nemmere deroppe, må jeg lige sige, på grund af vinden, der holder os. Ikke? Så går der nogle få sekunder, så får I et klap på skulderen. Så er armene ud. Lægger med dem også. Ja, bare få hænderne lidt længere. Ja, det er fint. Smil til fotografen, hvis I har sådan en. Ellers så skal I bare nyde turen. Og nyde udsigten. Kig lidt rundt. Man må godt ligge sådan her med hovedet, kigge rundt, men I skal huske nakken tilbage, ikke? Og de 50 sekunder er ved gået. Klap igen. Ind med armene. Og så bliver vi rejst op til lukker, og skærmen åbner, ikke? Og så snakker vi sammen om resten der, ikke? Okay? Godt. Giv den op. Der er ikke noget vind. Der er ikke noget luft at flyve. Ja? Lige tænd for jer flyven. Ja, han er ved at være klar. Så sætter du det. Hvor du har kommet så tæt op på væggen som muligt. Du kan også komme lidt længere tilbage.
power on the motherboard, yes. Push up, overload, legendary, heavy glow, sunshine on the road, keep this on. Yes, the lantern burn firm and easy, and broadcast so raw and easy. On the road, sunshine, work it out, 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 out. Right now. Another turning point, a fork stuck in the road. Time grabs you by the wrist, directs you where to go. So make the best of this test and don't ask why. It's not a question but a lesson learned in time. It's something unpredictable, but in the end is right. I hope you had the time of your life. Hvor er det godt, mand. Så. Du er fanget. Sådan, tillykke med det. Tak. Fornøjelse, tak for det, Leif. Det var så lidt. Fornøjelse. Skal jeg sørge for, at du ligesom får noget blod tilbage? Det var derfor, vi skal bruge det. Så sætter vi brillerne af. Fedt. Det kan man sagtens gøre igen. Er det fedt? Ja, det er fedt. Du er ikke bange og sagde, Jeg er sådan helt, mand. Det er helt... Ja. Fantastisk. Har du set det der tandem-seletøj? Ja. Emilie er klar til næste Jeg har også simuleret på, hvor små de kan springe. Og sikke en flot landing. Ja, hvorfor ikke? Det er fandme at købe sådan. Det er lige, når du sidder der og starter på op. Så kigger jeg lige ud. Var det ikke det værste? Og det er fantastisk. Nej, John. It's something unpredictable, but in the end is right. I hope you had the time of your life.